Nu er vi kommet indenfor i Østrebol, Bjellerhult ved Tingsryd, Kronobergs län, ca. 150 km fra Helsingborg, 165 km fra Malmø og 6 km uden for Ryd Samfund med gode indkøbsmuligheder. Så er vi inde i entréen her, et hus fra 1918, renoveret de sidste 5-7 år, hvor man har gjort det meste. Der er lidt kosmetisk renovering og lidt maling tilbage, måske nogle elinstallationer, der skal ses efter, og noget med kakkeloven og skorsten, der også bør kontrolleres. Men bortset fra det, så er stort set alt andet lavet og klar til brug. Huset er 120 kvadratmeter beboelse i alt, så er god plads og god loftshøjde, virkelig gedigent byggeri, og i øvrigt på en super hyggelig beliggenhed, som jeg så i det udvendige klip. Her fra gangen er der en lille smutvej direkte til køkkenet, den vej tager vi ikke lige nu. Så er der den flotte dobbeltdør, verandaen, vi kan få den til at fokusere derud. Og så kommer vi ind her i det første soveværelse eller stue, der må vi bruge det til. Pæne brede trægulve, planker i loft, enkeltglasruder. Nogle har fortsat ruder, men hvis det ikke er alle, men der kan man jo så få lavet nogle plexiglas indsatsruder eller få lavet nogle fortsat ruder, hvis man vil have det til dem alle sammen. Installationer er overvejende danske. Med et variabelt held, kan man sige, har man lavet dem, så det bør man kontrollere med en elektriker og eventuelt lige justere. Rigtig flot porcelænskakkelovn, som man kan se, emaljeret sådan. Usikkert om den er helt tæt, så det skal man lige have tjekket. Vi lavede en trykprøvning. Men bortset fra det, så er den jo enormt flot. Og så anbefaler jeg jo som altid en luftvarmepumpe, som jo er betydeligt mere energieffektivt end den direkte elvarme. Også til når man ikke er her, og så man kan sætte varme på om vinteren, inden man kommer op. Så kommer vi ind i køkken, spisekøkkenafdelingen. Også nyere køkkenelementer, rigtig stor bordplade, vask, indbygget køl-frys der i skabet. Gemmer sig derinde. Og så er der i det gamle ildsted, har man sat et moderne brændekomfur op med keramisk plade. Og så er der en klop og strøm nummer 4 brændekomfur. I det gamle ildstedsplads, som sagt. Og der er den før viste smutvej ud til gangen igen. Spiseplads. Og så er der en terrassedør ud til den super fede terrasse her på bagsiden. Det er vist den eneste vindue her, der er skiftet. Det er jo så termoruder her i den der dør. Men ellers så er det enkeltglas med forsatsruder, som man kan se der. Så kommer vi lige ud i tilbygning her, hvor der er lavet badeværelse. 4-5 år gammelt. Der er flise på gulvet. Vask. Installationer der bagved. Tryktanken sidder der. Vandvarmeren sidder deroppe. Og så er der jo elvarme, WC og bruse hjørner der. Så er døren ind. Har den rigtig gamle beslag. Det er sjovt at se. Så kommer vi videre ud i spisestuen, den fine spisestue. Også trægulv, træ i loftet. Spiseplads, dobbeltdør ind til opholdsstuen. Og så smutter vi videre i opholdsstuen. Lejerum, eller man skal kalde det for. Samme måde som de andre rum. Trægulv, træ i loftet. Jeg tror, det er en sovesofa på den der. Man kan være mange mennesker her, hvis man har brug for det. Fodboldspil og endnu en kakkelovn. Samme type som den anden. Grøn emaljeret. Men desværre den her fået sig en knæk. Den er flækket der på en af kaklerne, som skal erstattes. Den er nok fyret for hårdt. Det er jo det klassiske med de gamle kakkelovne. Der skal man lige ikke konstant fyre i dem, men bare fyre op. Og så lad det blive gløder, så den næsten går ud, inden man lægger et nyt læs på igen. For ellers så sker det der. Så kommer vi lige op på første sal. Hvidmalet trappe. Trapperepå med plankegulv og ovenlysvindue.
Og her er der så også plads til at lægge en lille ekstra gæsteseng der bagved, hvis man har brug for det. Og så er der et uindrettet loftrum. Nu er der meget mørkt derinde, så jeg ved ikke, om det bliver til noget overhovedet. Men der er altså lige kryb ind, hvor man lige kan have. Der står nogle reservevinduer, kan jeg se. Og støvsuger og sådan nogle ting kan man have der. Så er der to gode store værelser heroppe. Kom ind i det første. Indrettet helt ud, så man får maksimalt udnyttet kvadratmeterne heroppe. Kun det der ene loftrum, ellers er der ikke nogen skunkrum eller andet. Og så er der et til. Stort set man til her på den anden side. Lille smule mindre måske. Ja, som man kan se, rummeligt hus, mange værelser, god stand og lige til at tage brug på en super hyggelig beliggenhed ude i det rigtige Småland. Man ser også det udvendige klip og klippet ned fra Kuppermøllersøen.